Vi har efter mange års søgen nu endelig fået frem til Ganesh lokation. Han gemmer sig nede i et radiolokale på Viborg Piratskole. Ganesh, er du herinde? Ganesh! Ganesh! Vi har nogle filmer her. Vi har nogle ting, vi meget gerne vil spørge dig omkring din familie. Hvad er det for nogle mærkelige familierelationer, du har haft gang i? Ja, min far er Shiva, og min mor er Parvati. Og jeg er gift med Bharati, Riddhi og Siddhi. Hvad er det for nogle myter, der går om dit hoved? Jamen, det er en ret tragisk historie. Det var sådan, at jeg blev født, mens min far Shiva var ude af landet. Og da han så endelig kom tilbage, så var min mor i bad. Og så var det, at jeg ikke ville lade ham komme ind, mens hun var derinde. Og hvad skete der så, Ganesh? Så blev han rigtig sur og skar mit hoved af. Og så kom min mor ud, og hun sagde heldigvis, at jeg var hans søn. Og så blev han rigtig ked af det. Og så spurgte han, om der ikke var en elefant, der ville give mig hans hoved. Og hvad skete der så? Så gav han mig sit hoved. Og er det derfor, du har et elefanthoved i dag? Ja. Og hvad symboliserer dette? En elefants visdom. Og det er også en af de ting, du er Gud for? Ja, jeg er Gud for intelligens, visdom og undervisning. Og der blev sagt undervisning. Hvad har du så med de myter, der går på, at du rider for et meget, meget lille dyr? Ja, det var sådan, at jeg kunne ikke få en hest, så jeg måtte nøjes med en mus. Så det går lidt træt nogle gange.